okay? Hun sover. Træd tilbage ind i huset. Hvad fanden sker der? Ind i huset. Kan I ikke forklare os, hvad der foregår? Træd tilbage ind i huset. Du kan ikke stå og true mig, mand! Hvad er dit navn? Ind i huset. Nu! Afsted! Og en opsummering. Der er blevet iværksat en beredskabsplan for Sorgenfri, da en ukendt sygdom, sandsynligvis en virus, har medført et ikke nærmere kendt antal alvorligt syge og døde i området. Statens Serum Institut er lige nu i gang med at isolere og identificere en eventuel virus med assistance fra specialister fra det svenske universitet. Det er da mærkeligt, at de ikke siger, hvor mange der er døde. Nej, det er det sådan set ikke. I 80'erne, der var der en fodboldtribune, der brød sammen, og så løb alle folk med nødudgang med det resultat, at de blev trampet ihjel. De skulle være blevet stående, så var de ikke døde. Det er for at undgå panik. Der siger du, at tribunen brændte sammen, så var de vel nødt til at løbe, hvis de ikke ville blive slået ihjel. Ja, Gustav, jeg tror, vi bliver nødt til at fokusere på det positive i situationen. Mm. Og hvad så det? Vi får mere tid sammen.